Hej. Mit navn er Valdemar Lasche. Jeg har lavet mange vidunder, som Bartholomew 2, og hvem kan ikke glemme alle de andre, som, ja. Og i aften har jeg tænkt på noget yderst kreativt. Jeg har tænkt mig at lave Woohoo Origins Sins of the Dick Slasher. Nej, Dick Smasher. Smasher. Ja, sådan, godt. Yderst kreativt med et helt nyt teammember. Og vi vil gøre yderst for at sætte et rigtig gang i den. Så vi får det hele ind. Så vi er... Woohoo Origins Sins of the Dick Smasher. I dette spændende nye kapitel skal CBB, a.k.a. Dick Smasher, ned i helvede og finde det, synes jeg kan ikke følge med. Kan vi godt få den lidt tilbage? Nej, okay, det er sikkert bare lige godt. Man kan ikke se en skid. Nej, overhovedet ikke. Nu er vi dine grimme mudchops. Har du været glad for mange liv? Boomerpil er meget forvirret og meget pisset af. Nader i hjernen. Er du klar? Mine bullet! Det er sådan, man må rigtig mine bullets, børn. Kan fandme lære det. Tak for Puma-træning. Puma. Metaforen stoffer, fordi det er hans skyld. Patrick. Hvad bringer det her til? Jamen, jeg har hørt, du overlevede. Jeg vil bare lige minde jer om, at Patrick døde i sidste sæson. Ja, det var bare lige det hjerte, der skulle skæres ud, lægge ind igen. Heldigvis var der også en kvinde, der døde samtidig. Og så overlevede jeg. Har jeg fået... skulle de ordne noget med mine knogler. Så har de givet mig sådan en latterlig stok, og så har de fikset en ryg. Så jeg lever stadig. Ja, det er godt at vide, fordi som sagt, vi har mistet rigtig mange fra spørgsmålet. De er jo passed away. Så Puma, vi dræbte dem, så vi dræbte dem alle. Hvorfor? Fordi jeg vil bevise for de små børn, man kan gøre, hvad man vil. Var det derfor? CBB. Jeg har en plan. Vi går ned i helvede. Vi går ned i helvede. Vi må få dem tilbage, CBB. Så. Vi skal ned. Og så, vi tager en båd. Og så sejler vi ned til Styx. Og så kan vi rette på vores vej. Og få fred i sindet. Ja! Tag det roligt, jeg skal lige have. Det er det, vi gør, CBB. Det bliver skov. Det bliver sgu sjovt. Tag noget mad med, sådan noget. Tag en bajer. Ja, okay. Ja. Med skud med dig. Ja. Jeg får det fikset. Sikkert. Og så mødes vi i helvede. Atmosfære. Fuck, det er en kedelig film, mand. Telepatten Patrick her. Fald i søvn i den her scene, det er piskedeligt. Og så CBB, og så fik du fat i Patrick? Ja, det gjorde jeg, og han har nogle syge idéer om, hvordan vi kan få dem for spørgsmålet tilbage til sit liv igen. I snakker om helvede. Ja. I snakker om at tage fucking båden. Det må jeg gætte ret i. CBB, det går ikke. Der er et monster.
Det er fucking helvede, okay? Det er fucking... Det er det sidste, man fucking ser, altså. Fucking dør man over det fucking hende. Der er en djævle. Man kalder en djævle, det her. Hysterisk fucking skrig. Latter. Og en blanding af blod. Du kan lugte dine venners blod over det hele. Jeg blev engang fuld og tog med nogle venner med derned. Det var måske. Og de døde alle sammen. Nej. Og så... Så kom jeg tilbage. Og så var de løbet tør for Big Macs. Over i fucking McD. Og så fik jeg ikke noget at spise. Det er jo ikke verdens undergang, kan man sige. Jeg er nødt til at nøjes med en fucking cheeseburger. Ej. Men hvis I gør det, så skal I hen til bådmanden. Og jeg vil ikke fortælle jer, at man kan gøre det lige derovre ved båden, faktisk præcis den bro lige derovre, så kommer man hen og henter dem. Og du er klar over, at hvis du går derned sammen med Patrick, så kan I ikke få det samme antal tilbage. Okay. Så skal I, en af jer skal ofre sig. Hvis du kigger lige foran dig, kan du se CBB, der dræber Nicholas. Okay. Og tror du, at Neos svar vil være, okay, hej, du dræbte mig, hvad så? Skal I gå hjem og knippe nogle kællinger? Nej! Selvfølgelig vil han ikke være det. Nej! Nej, det vil han ikke. Det er jeg godt klar over. Han er nok lidt sur, ikke? Skulle du ikke bare sådan... CBB, jeg kan ikke kontrollere, hvad du vil gøre. Nej. Hvad du har fucking tænkt dig at gøre. Men gør, hvad fuck du vil med fucking Patrick. Han er jo fucking sindssyg. Gør, hvad du fuck vil. Okay. Men hold dig udenom. Jeg skal ikke med. Nej. La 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 la, jeg er en ligegyldig birolle. Who let the dogs out? Stop, du overstyrer. Du sagde sgu, det var ligegyldigt. Nej, hvis du overstyrer, så kan vi bare cutte det af, men nu er det noget ligegyldigt. Det er ødelagt. Nej, og nu op. Det er hele den her scene. Ja, det er klog at spille smart. Færgemanden der. Hvad sker der? Ja, han kommer midnat. Midnat? Ja. Men det er jo dag. Ja, det ved ingen. Så, Ja, okay. nu sker det. Sygt nok. Okay. Nu kommer den. Nu begynder det. Hvad sker der? Se med i næste afsnit.